Skal have flere hammer. Hammerslag. Bop! Ja, hammerslag. Altså, hvis der er Stormforce nu. På begge så? Ja, det kommer til at blive, hvis der er Stormforce nu. Lines. 4.800 der. Ja, altså en gang ryk til venstre nu er stort. Kom nu, Stormforge. Det er godt det der, ikke? God symboler. Wild. 8 gange. Der er ikke premium. Nej. Kom nu, mand! Dagens første 100 chat. Stormmis. Eller ligge en hammer. Der er premium. 8-3. 30.000! Kom nu! Storm, mand! Ja! Er det godt? Det er fucking godt. Men der er ikke X, men... Nej, men prøv at se nu. Det her spin lige nu. Så skal den ikke lave storm igen, jo. Kom nu. Det står der. Det står premium. Nej. Ja, det er flot, chat. Det er flot. 59.000, det er fandme i orden. Hey gutter, sørg for at tjekke Wave ud. Et genialt casino, der intet ID kræver og har lynhurtige ind- og udbetalinger. De tilbyder et stort udvalg af maskiner, og hvis du bruger vores kode LUDO, kan du få en 150% velkomstbonus plus 100 gratis spins, samt et spin på deres lykkehjul og 15 gratis spins på Lady Wolf Moon. Ram vores Discord for mere. Og så lige en ting mere, gutter. Lige nu kører vi en 1500 kroners giveaway, hvor 3 heldige vinder de kan vinde 500 kroner hver. Alt I skal gøre, det er at like videoen, oprette jer på Wave Casino med vores kode LUDO, og kommentere dit Wave brugernavn i kommentarfeltet. Vi trækker en vinder med 150 subs. Held og lykke. 200x! Var det det? Nej. Hvorfor var det ikke noget? Det var Maxwell. Altså, prøv at overveje premium-symboler her. Prøv at trykke der. Men det er 25 lapper. Nej. Kom nu. Altså, what? Nej. Jeg tror ikke, du forstår, hvor meget det var Maxwell. Det havde været Maxwell. Det havde været Maxwell, ja. 100%. Det var så svært i starten. Altså, præcis. Sindssygt setup, mand. HX, please. 200x! Please. Kom nu. Nej. Havde det været før det der, Daniel? Det havde været Maxwell. Det havde været Maxwell. 4 lapper. Wow, chat. Vi er færdige nu. Kom nu med 3 svær. Det er bare det der. Altså ikke okay. Nice. Ej. Har det været før, Daniel? Du forstår ikke. Svær! Fuck! Men altså... 8 spids på det her. Fotovisen 208. Kom nu her. Der er 7 spins. 6 spins, chat. En heroppe, en hernede, en i midten. Bare en i midten, faktisk. Kæmpe, mand! Bam! Kom nu lidt, blå hunden, mand! Ui! Ja, det er full line! Er det det? Ja! Bum! Det var det. 35.000, chat. Vi bliver reddet, chat. Vi bliver reddet her. I skal komme hver stream fra nu af. Ikke dig. Okay. Det er også 5, 7, 6, 7.000 minus moms. Okay, chat. Jeg der siger, at det går halvt så dårligt. Det går aldrig dårligt herinde. Det er fat det her. Ja, hvem kan det her lort? Vi bliver reddet derinde. Det kan stadig nå profit. Vi har Gates. Køb bananer. Køb bananer. Det er 1000 æg. Jeg så morgen gør det engang, og det er jo fucking kedeligt. Hvis vi gjorde det, så 177.000. Så er det ærgerligt, at jeg ikke så den. Nej, du havde ikke. Kom nu. Det er god ekstra. 9. Det kan ikke med bedst simple. Ja, 1. Jamen bro, kig her, hvor stort det er. 10 her, så du lægger, mand. Bro, det er kæmpe det her. Det er i hvert fald 6 lapper. Nej, det er det ikke. Det er det. Kig her. Er det det? Det er i hvert fald 6 lapper. Ja la. Slut! Shalala! Fortsæt! Vi er ikke færdige, nu. Lige begyndt på den der. Kom nu. Der var en mere der, hvor gjorde hun. Hvordan kan du ikke tro, det er 6 lapper? Eller, shit, altså 3. Godt, ikke godt hen. Ikke godt, mand. Kom nu, skat. Du har ikke gjort det nok. Vi er ikke færdige. Vi er ikke færdige med det. Første, anden. Forkert rækkefølge. Første, anden, tredje. Kom nu, baby. Kom nu. En til. Det er jo, vi tager det. 15.980 kroner. Vi snakker om, hvilken er bedst at have. Wow, ja. Hvad går mest under radaren? Hvad kan høre man Jeg mest? forstår ikke, hvad gør det? Nej, ja, jo, men det er blandt både i Jylland Vi skal have wilds. Hvad med Det skal man mange af. Altså min dialekt kan I godt fuck af med.
det ikke give 500? Hallo? Jeg dropper de 300, jeg forstår det ikke. Jeg forstår ingenting. Nej, jeg får ikke noget. 7. Men får vi bare sådan noget? Men hvad er det? Fokus her, chat! Hvad er det her? Nej, hvad? Der skal være X, bro, ellers... Ej, har der været flere X'er? Der er ikke X på. Der er ikke X. Hvordan man siger det? Der er ikke kæmpe der. Okay, 6.900. Der er en maskine, der kan stadig kæmpe der. Meget ned her. X, X, X! Kom nu, baby. Det er stadig... Ja. Det er flot, det der. Fræk maskine. Fornøjelse, baby. Meget 13.820. Nej, nu. Kom nu lidt, baby, mand. Det er kun de der, det er teorien, gutters. 10 nu, det er lige meget. Det er 11 lapper. Ja, det er fint. Jeg er maskinen. Det er ikke nok. Nu teori. Teorien siger, at vi skal sikre et hit mere. Ja. Det er det, teorien siger. Ja, det er fint nummer, ikke? Det er fint nummer, ikke? Du gør den så. Ja. Nu er teori død. Okay, vi har ham der på. Høje X'er. 25. Nej. 25. Ej, det har faktisk været flot. Ja, det var flot. Det har været sindssygt. Det har været sindssygt. Det er okay, det er okay. Ikke sov på den, Vi skal bare mere. Sygt at sige, det er varmt med jo. Okay. Ja, full line. Det er lige meget. Ja. 20. Stadig fint nok, det der. Ja, det er flot, det der. Det er 19 lapper. 19 lapper, mand. Det er det, Kom nu lidt. Ej, maskinen, det jeg siger jo. Mads, I wanted, mand. Ja, det er fint. 38.175. Ej, rundchat, det er det, jeg siger. Vi er bedste venner med mig. Vi tager en 500x lige nu. Det gør vi. Det gør vi sgu. Så vil vi komme op på 60.000. Kom nu. Det er godt, bro! Det er godt, det der! Kom nu! Det er godt, det er 60. Nej, det er det 300 Nej, 37. Det var 3.000 per stykke. 30.000! Ah, 25 lapper, det er det, vi siger jo. Det er det, vi siger jo. Det vi siger jo. Hvem tvivler på Pingo og Madsen Gaming? Det er det, vi siger jo. Vi tager 25.000 på den jo. Godt kaldt, Marco. Fuck, ej, hvorfor tror jeg så 37.000? Okay, så bliver jeg. Jamen, jeg tænker også lige, det var rimelig godt. Det er også fint, det der. Sindssygt, det der. der. 5.000, det der. Altså, lækkert. Fuck den pære. Går vi profit, chat? Går vi profit? Det er spørgsmålet. Ja, nej, need to know. Skal gå på fedt. Fuck. 37.685. Ej, det ripsivmaskinen var lækkert, ikke? 37.685. Shalalala. Script. Ja, dagens første 100x chat. Re nu! Kæmpe Re! Bait os. Okay! Woo! Er den larmer bare! Imagine vi fik reader. Markus og mig, vi har en maskine til dig, ikke? Og hvad giver den der? 18 larmer på, mand. Ikke? Jeg skal bare åbne. Men jeg er gæst, chat. Så jeg kan ikke åbne alle bonuserne, for jeg er jo kun gæst. Jeg er kun gæst, chat, ikke? Jeg kan ikke åbne alle bonuserne. Det er how we stream, det her. Ej, det var vigtigt. Fuck, det var bedre, meget bedre, end jeg troede. Det sidste. Ja. Høj multi. 9. Ja. Mere. 100x. Kom nu. 20. Nej. 100 lige nu i smasken. Det er lige meget. Det må være okay, det der. Det er stadig godt, det der. Det må være okay, det der. 12.000. 3.000. Vi gør det igen. 2.000. 37.000. Kom nu! Vi er fucking Warner-guderne. Vi er fucking Warner-guderne. Chat, der er profit på kanalen. Vi er Warner-guderne. Jeg så, vi er Warner-guderne. Fuck, vi er Warner-guderne, chat. Fuck, det var synkron, det der. Fuck nu lidt, mand. Vi er fucking Warner-guderne, mand. Hvor er det fucking vigtigt, Kom nu lidt, chat. Fucking profit, mand. Okay. Okay, we couldn't. Okay, we just need 3 spots. Wow. Only have 3 spins. Nice! That's Cthulhu! Yes! We're up 30k. Okay. Stack it. Stack. Come on, baby! We only have Cthulhu. This is Don't hit the book fucking stuff. sick. Don't do an effect? Nice.
Oh. Good hit, baby, good hit. Yes, 88k, baby. Okay. Imagine it's 100x Cthulhu here. Oh, nice, another 12k on top, dude. Come on. Do it. Good spot, baby, good spot. Come on, drop it. Drop the wild. Yes! Oh my god, yes. Come on. Stack. Oh, I thought it was gonna. Oh, wait, stack this. Sword stack? Oh, no! Okay, we take that all day, baby. 172k. Yes, dude. Whoa. How much was that? Was that 1800? Was that times 11? Is it 1800 times 11? Bruh. Yo, this heat. Go. Big. Yes. Come on. Let's see the full screen. I just want to see the full screen. Please. How much is this? How much is that? 7k. Oh, come on. Oh. Come on. We just need the extra window. I just want to see the one. I just want to see one full screen, please. Just one. That's another 7.9. Oh, we'll fucking take it. We'll fucking take this one. We will take this one. That's huge. Yes. Yes. How much is that? Okay, 6.5. Let's get it. Let's fucking go. It's not over. Come on. Yes. Oh. Yeah. It's huge, right? That's massive. That's massive. Fucking... Yeah. What did I tell you? Oh, What do you say, bro? That's what I told you. No fucking way. Was that 3 shots? No. I just drink all this and I should. What did I tell you, bro? What did I tell you? Let's fucking go. That's what I'm talking about, baby. That's what we do. Brushstein. Yes, let's go, dude. That's clean. That's a perfect time to get the hat on again. Ooh, oh. Fucking greedy. Land here. Okay. I have no clue how much this is gonna be, but this is gonna be big. This is gonna be fucking huge. So the brick alone, 16k. Oh my god! Yeah! Yes, dude! Yeah! Oh my god! Yes! Yes, dude! Yes! Oh, what the fuck? What the fuck? How much was that? Like 400k? What the fuck, dude? Holy shit! Holy fuck! What the fuck, bro? What the fuck? Yo, that's over 400. Bro, imagine the castle could have upgraded one more time. Is this 500? What the fuck? What the? That's 5. That's $500,000. That's half. What? Jesus. Yes. That's huge. That's huge. That has to be huge. That has to be huge. That's fucking huge. Come on. Oh. Come on.
How much is this? Yeah. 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 I got panic. Yeah. Keep her going. Keep counting. Yes. Yes. Again. Count up again. Count up again. Oh my gosh. What? 87K. Okay. What? What? Why even open that, Jax, dude? Holy fuck! Holy shit! Come on, Top Cat, one more time. Meow. Oh! Come on! 9? Big multi. This is big. Come on, big multi. 25. 25. Yes, that's massive. Oh my god. Go more. 7? Holy Nice, dude. Nice. That's so fucking big. Oh my god. What? Bro, Top Cat most wanted is the most insane game. Oh my god. What? Oh my god, we're going more. 9. Yes. Come on, this is like another 20K. 10. Yes. Oh, what the fuck? Top Cat Big again. It's going 30K. What the fuck? What the rest of the entire hunt, bro? This one Oh doubled my the god. balance by itself. Oh my It's literally the god. entire. Okay, we hit. Hey, that's full of 10s. Nice. Okay, left. We need you guys back on the left. Don't do this. Not like this. Not like this. Full line. Ding! How much is that? Yo, somebody add Henny real quick. Somebody add Henny. Where's Henny? Yo, Henny could suck my dick. Oh shit. Do it again. Oh, line it up. Queen! Fuck! Men jeg kan. For det er ligesom en 24 timer, det går bare ikke.